for nu. Dagens største makrel, den tager vi lige her. Ja, jeg kan fandme holde den. Det er en ålskrab. Det er sprang med skoen. Jeg har haft noget af de marker her. Den skal lige stå. Den er fandme større end den første. René Kiesgaard, det kan du altså lære noget af det her. Den går hav med en meter. Så kan vi altid snakke sådan, så skal jeg 14 dage stille igen. Indkaldelsesmøde. Hvor meget har I fundet fisk op i stedet for? Altså, I fyrer hele bunden. Skal lige have smadret ud, så vi kan fange den. Det er nu tøj på overkroppen, men solen er gået ned. Lige nu, så må jeg se. Må jeg se dig? Nu har jeg ikke set. Au, for satan.